Velkommen til Skagen Ostehus. Skagen Ostehus er i dag en moderne ostebutik, som har rigtig mange lokale oste for de nordjyske mejerier. Udover det har vi et stort sortiment i oste, hovedsageligt fra Italien, Frankrig og Spanien. Udover ost, så har vi også et stort sortiment i charcuterie, og det charcuterie var hovedsageligt fra Italien og Spanien. Vi laver også en hel del sandwich. Vi har 6 populære sandwich, som vi sælger heroppe, og vi har rigtig meget takeaway i form af mad ud af huset. Vi har nogle ostetapas, og vi har en del ost- og charcuteriebakker. Velkommen til Skagen Ostehus.